Folkevogn Passat, det er faktisk en bil, der begynder at henvende sig til de private, der nu begynder at kravle op fra de helt mikrobiler til en bil i den her størrelse. Og konkurrencen er altså benhård, så selvom den her bil den er 4 år gammel som model, så er det altså en bil, der hele tiden har udviklet sig, og der er masser af guf i den her bil. Det er faktisk sådan, at Folkevogn de har fyldt den med ekstra udstyr, og det er de selvfølgelig gjort for, at det er stadig interessant at købe den. Det er så at sige en bil, man kan kalde en familiebil med all inclusive. Der er virkelig skruet op for udstyrsniveauet i den her bil. Det, der før i tiden kostede en hulsmasse penge ekstra, det er simpelthen blevet standard, og det betyder, at man får nu en bil, hvor man så at sige ikke behøver at tilkøbe noget. Det hele, som man godt kan lide at have, det er i bilen. Og det er altså ting som det her digitale instrumenthus, der sidder foran føreren. Det er den store skærm i midten med både navigationsanlæg og bakkamera. Og så er det DAB-radio, og i det hele taget et rigtig lækkert sæde her, hvor man kan justere sig ind med højde og lændestøtte, og en del af det foregår elektrisk. Man sidder simpelthen rigtig godt i den her bil. Det er med til at gøre det til en fornøjelse at køre bilen. Nu har vi været ude og køre den her Passat, og den vi har med at gøre her, det er faktisk den med den mindste motor. Men den kan man roligt vælge, fordi den er altså på ingen måde for svag. Det, der gør det rigtig rart, det er, at den kan få sammen med det her 7-trins dobbeltkoblingsautomatgear. Det fungerer rigtig godt sammen med den motor. Det er altså bare noget, man bliver glad for, men det, man bliver mest glad for, det er simpelthen bilens evne til at køre lige ud. Når man kører på motorvej, så er det simpelthen, der er så meget komfort. Den kører lige ud, den er så afslappende at køre med, og det er det, der gør, at vi er så begejstrede for den her bil. Selvom den har nogle år på banen, så er det altså stadig en af de bedste biler, man overhovedet kan få i den her klasse.